Hey, I unge mennesker her. I kender jo konfirmanderne fra konfirmandlejr og overnatning og sådan. Har I noget at sige til dem? Ja, hej unge mennesker. Det er så fedt, I er kommet i kirken i dag. Og vi er meget stolte af, at I faktisk siger ja til det her. Vi håber bare, at I får en mega fed dag, og jeg er sikker på, at I nok alle sammen er, for der er ikke nogen, der er så over til lige på den her dag. Nu ser vi frem til en mega fed fest med masser af god mad og mønter. Og sædler. Masser af sædler. Men der er også andet end mønter og sædler. I dag har jeg sagt ja til jeres konfirmationsdag, og det indebærer en del ting. Og det indebærer blandt andet, at vi har fået en gave fra Gud. Ja, Gud han har givet os mange gode gaver, men den største gave det er, at han har givet os sin søn Jesus, som er død og opstået for os. Ja, nu har jeg sagt ja til over i kirken, og det betyder også, at I er en del af det kristne fællesskab. Så I er meget velkommen til at komme her over til julen. Ja, og vi har været sammen i mega mange gange siden, det vil sige konfirmandlejr. Det var så nice. Jeg vil gerne sige for alles vegne, at det havde en kæmpe fest. Kæmpe fest. Ja. Okay, hvad siger I så? Husk god! Det er mega fest!